Krig og sult har været nogle af Ugandas værste fjender i årtier. 10 millioner mennesker sulter og er afhængige af at kunne dyrke deres jord effektivt. Det nordlige Uganda har noget af Afrikas mest frugtbare jord, men farmerne har hidtil kun kunnet få 350-500 kilo majs ud af 1 hektar jord. Farming for Life har lært landmændene at dyrke effektivt, så de nu kan få 5-10 tons majs af samme areal. Farming for Life støtter dette byggeri af en skole for de ældste årgange, hvor landbrugsundervisning er på skoleskemaet, så den nye viden går videre til næste generation. Mano jamana bero puonyo.